Hos os er det altid patientens ønsker, der er i fokus. Det er ikke mine behov, der skal dækkes. Det er mine patienter. Det betyder også, at jeg kan aldrig nogensinde vælge, hvad der skal laves på dine tænder. Du skal fortælle mig, hvad du ønsker at få lavet. Når vi får en ny patient, som træder ind ad døren, så bruger jeg cirka en times tid på at snakke med patienten første gang, de kommer. Og jeg bruger tid på at lytte til, hvad er det for en person, jeg har foran mig. Sådan så, at vi kommer mere på bølgelængde med hinanden. For de første, i det øjeblik, vi har tilliden til hinanden, har vi muligheden for at tale frit ud af posen. Og dermed kan jeg så også hjælpe den enkelte patient. Jamen for mig er patienterne nogle personligheder, nogle individer, som gør det spændende for mig at arbejde. Jeg glæder mig til hver dag at komme ind og møde mennesket, jeg skal bruge min tid sammen med. Og ikke bare tænderne. Det er ikke... Jeg vil ikke lave bilka-tandpleje. Jeg vil ikke have, at folk de trækker et nummer og stiller sig op ved kasseapparatet, lægger sig ned og får lavet deres tænder og går ud igen. Jeg vil vide, hvad det betyder for dem, det jeg gør for dem. Der er mange, der kommer og er bange for tandbehandling. Der er rigtig mange, der ryster og sveder voldsomt, når de træder ind over døren. Og fordi jeg tager mig tiden til at tale med dem og lytte til dem, så går der ikke ret mange gange, før de har det rigtig godt, når de kommer. Eller i hvert fald tager det mere roligt, end de gjorde indledningsvis. Så sent som i sidste uge havde jeg en patient inde, som jeg har haft inde i et længere behandlingsforløb, som var utrolig bange for at komme første gang, men som havde nogle forhold, som gjorde, at hun var nødt til at komme ind til os. Og i dag er det lige før hun glæder sig til at komme ind og hilse på os. Og fortælle om, hvordan det går med hendes hverdag og hendes liv. Hvad gør det for dig, når du har hørt den historie? Det gør mig rigtig glad, og det gør også, at jeg har lyst til, og jeg glæder mig til at møde den her patient, hver gang at jeg kan se, at vedkommende optræder i min aftalebog.